så siger vi det simpelthen til din mor. Med det simple og ganske direkte budskab tager mine næste gæster, som er 2 brødre, kampen op mod dem, der deler nøgenbilleder og mobber andre på Facebook med det, man kalder hævn og børneporno. Velkommen til Jan og Michael Lauritsen, 2 brødre. Og allerførst så lyder det jo lidt, Jan, som en trussel, når I siger, at I vil melde det til politiet. Hvorfor gør I det her? Jamen, jeg har selv en veninde, som har været offer i det her, og jeg har set, hvordan det har påvirket hende psykisk, og det var egentlig en af de ting, der gjorde, at vi begyndte på det. Og det er altså en veninde, som har fået lagt billeder ud af sig selv mod sin vilje, og en masse har set dem. Ja. Michael, hvordan opererer I helt konkret, for I kalder jo aktivister? Ja, men det vi gør, det er, at vi går ind, når vi ser personer, som deler de her billeder, eller efterlyser billederne, tilbyder dem, hvad de nu lige gør med de her billeder. Det er, at vi går ind på deres Facebook-profiler, og så leder vi efter deres enten mor eller far. Det kan enten være ved at kigge under familieforhold, eller ved at se, at mor har kommenteret profilbilledet. Og så kontakter vi deres mor eller far, og skriver til dem, at vi desværre har set, at deres søn eller datter tilbyder muligheden for at dele nogle nøgenbilleder i et andet forum, eller lægger inde med noget. Så I finder simpelthen de unge, som på en eller anden måde er involveret i at sprede det her hævn og børneporno, og så kontakter I forældrene. Jeg skal lige høre, Jan, hvordan finder I frem til de unges opslag? Skal I selv ind på de der sider, hvor der ligger masser af billeder? Det behøver vi ikke nødvendigvis. Det kan man også gøre, men oftest så popper de op, ligesom et helt almindeligt opslag, hvor du for eksempel skriver, at jeg tager lige en fridag her. Jamen altså, så simpelt er det. Det kommer frem på startsiden. Og så er I jo en masse aktivister, for det er jo ikke kun jer 2. Jeg har en hel gruppe, som kalder sig Pulterkammerets aktivister, som sidder og holder øje med det her. Er det den måde, I opererer på? I sidder simpelthen og kigger rundt på alle de her fora, hvor det foregår? Vi har folk, der er medlemmer af de forskellige fora, hvor det foregår. Det er ikke nødvendigvis i de her gruppechats, hvor det foregår. Det er bare i helt almindelige Facebook-grupper, eller vores egen Pulterkammeret, hvor at man kan dele, hvad man lige har på hjertet. Og så er der desværre bare nogen, der udnytter muligheden, og de mange medlemmer til at sige, vi har en gruppechat, her kan I dele en masse nøgenbilleder. Jan, du har jo selv på et tidspunkt i en meget kort periode været medlem af en gruppe, som delte det, der hedder cybermobning. Det er jo både billeder, men allermest på det tidspunkt, altså simpelthen, hvor man var ekstremt grove ved hinanden og hængte hinanden ud. Det gjorde du dengang, fordi du forsøgte at stoppe delingen indenfra for at se, hvordan det foregik. Så røg du ud igen, fordi nogen der misforstod, der troede du faktisk var der fordi du synes det var sjovt, det her. Når I så gør det her nu, er du så ikke også bange for, at det samme vil ske? Altså, at der er nogen, der vil sige, at I gør det her, fordi I synes, det er sjovt? Egentlig ikke, fordi vi fra start af har lavet et fast og hårdt reglement, der gør, at for ligesom at holde styr på gemytterne, ikke? Ja. Og det mener vi er nødvendigt for netop at holde den gode tone på internettet. Og så skriver I til forældrene, og det er meget nemt, for I går simpelthen ind og finder forældrene også på Facebook og sender sig dem en message, som det hedder, eller hvad det nu gør i det her sprog. Vi kan lige se et eksempel på noget af det, I skriver til en mor i det her tilfælde. Og I siger jo faktisk, at hvis ikke hun tager en snak med ham, det er sønnen, så ryger sagen til politiet. Michael, hvad kommer der ud af sådan en kontakt? Hvordan svarer forældrene? Oftest så svarer forældrene, at de tager en snak med deres søn eller datter, og det er jo dejligt positivt. Og desværre så vender de så bare en gang imellem tilbage med et svar om, at deres søn eller datter er blevet hacket på Facebook, eller at det er en intern joke, eller at det er en ven, der har sendt det fra hans profil. Du siger desværre. Hvorfor gør du det? Jamen, fordi at jeg synes, at de burde stå inden for det, de har gjort, når det er, at de har gjort sådan nogle ting, og så er det bare ærgerligt, hvis det er, deres forældre rent faktisk tror på den her historie, fordi det lyder lidt suspekt. Men har I fornemmelsen af, at det har hjulpet, at der også er nogle forældre, som har fået deres børn ud af at sidde og dele sådan noget snavs her? Helt sikkert. Vi har en aktivist i dag, som fik lukket en af de her grupper. En nyoprettet gruppe. Vi har fået lukket en hel del af dem nu. En nyoprettet gruppe, hvor han skrev til personens mor, at hendes søn havde oprettet den her Facebook-gruppe. Og den blev lukket, fordi at moren gik ind og sagde til ham, at du sletter lige den her gruppe. Jan, har I fornemmelsen af, hvor mange det her drejer sig om? Altså, skal jeg så være bange for, at min søn derhjemme også sidder og roder i sådan noget her? Altså, hvor mange 100.000 er der sidder og roder med det her? Jeg ved ikke, hvor mange 100.000 det er, men jeg tror ikke, man kan sætte et billede på, hvem der gør det, og hvordan det foregår. Men det er udbredt? Ja. Man kan ikke lade med at sige, når I skriver til forældre, altså folk I ikke kender, at dit barn
kigger på de her sider, kan man også sige, at I går ligesom over en grænse. Det er pludselig jer, der bliver politiet. I hænger nogle folk ud. Kan I forstå, hvis nogen synes det? Sagtens. Ja. Men hvad er svar til det så? Ja, det er et godt spørgsmål. Jeg kan godt forstå, at folk føler, at vi hænger dem ud på den her, men jeg synes bare, det er nødvendigt, at vi gør det på den her måde, fordi det er lettere end at tage den til politiet og give en 14-årig knægt en plet på straffetesten. De må se den gode gerning i det, at vi går til dem, i stedet for at vi rent faktisk går til politiet og ødelægger de unges mulighed på længere sigt. Ikke? Så er I med til at give dem en chance? Ja, lige præcis. Til sidst skal jeg spørge min ting. I siger hele tiden ham, og det er drenge og sådan noget. Er det kun drenge, der hænger andre og mest piger ud på nettet, eller går det også den anden vej? Er pigerne også slemme til at gøre de her ting? Det er lige så meget pigerne. Det går begge veje. Ja. Godt, budskabet er klart. Respekt fordi I vil gøre det her, og jeres mission. Tusind tak fordi I kom, Jan og Michael. Nu skal vi så